Godmorgen så, velkommen til min kanal. Let's go. Så i dag skal vi lave en hemmelig ingrediens, som hedder smag på min brød, som er der står alkohol og forskellige ingredienser. Men vi har glædet os til den her alle sammen derude. Min hemmelige merch. Ole, Mr. Papino. Så ja, vis mig efter, når vi skal til at lave dem. Så yes. Hvad er ingrediens? Det er... Ja, og så har vi Rinji på og Bombay, marmelade, thaiske chili på Netto og selvfølgelig grovt mel. Og så har vi et stykke et æg og et eller andet gær. Og så har vi cola, det skal jo. Og så... Hvem finder jeg, hvad det hedder? Hemmelig ingrediens. Ja. Og så er det smør, som er smeltet. Så nu tænker jeg bare på det. Så kom herover, Anders. Så vi kan... Så der skal bare så meget her i. Tænk bare, der skal sådan her. Ved så, vi har ikke travlt. Plejer det at skulle smeltes? Nej, det tror jeg ikke. Jo. Nej, det skal bare pisses rundt. Vi leger bare lidt med den bagefter. Og så i med vores smør. Lidt noget. Og så et æg. Og jeg tænker, de tænker nok, at Kille, du er godt nok amatør. Sådan her. Men jeg tænker nok, jeg er jo halv i italiener, så jeg ved, hvad jeg gør. Så er det vores hemmelige ingrediens. Tænker du nok? Og så har vi de hemmelige ingredienser! Hva? Hvis I så mig på en bartender, hvad vil jeg sige? Kæft, det er sgu... Jeg tror, der skal mere mel i, for at være ærlig. Og så skal vi have lidt cola. Men vi ses bagefter, når jeg skal til at lave pisken her. Pisken ligger på pladen. Så yes, så skal vi have det her lort i. Ned på vores... Det er sådan en havregrød. Fuck det. Ved jeg, hvis jeg ikke får shout og kan sejne, altså, så har jeg spildt min mors alkohol penge til. Fuck det, vi har en bombarderet bombe, det her. Prøv at se. Vent, så skal jeg lige holde den her herover. Kan I se, hvor yndig den ser ud? Den venter på at blive bollet op i numsen. Så skal man have sådan en slikker her, kalde den i farten. Ja, man kalder den stadigvæk. Nej, en tæller skal vi på senere. Men vi ses, når vi skal putte den i ovnen. Nej, og pludselig. Ovnen skal sættes på 250 grader, 90 minutter. Og skal den bare varmes op, du ved, heller for meget for lidt. Er vi tilbage med vores hemmelige resultat? Så den ser ud, den ser faktisk god, den ligner sådan en pandekage. Men her har vi hemmelige gæster. Halvdelen. Og så skal vi også have lidt... Det er hele det. Det er halv, det er på en måde en kagebolle. Brød. Whatever. Hvad man lige vil have, det skal være. Det er alt, fat det. Og hvis vi går fest, det er en god måde. Så. Det har misset lidt. Så er det vores resultat. Er I klar? Det er ikke et lækkert resultat. Nå, smager vi fandme. Det er for godt, det havde. Det er lidt rå, men... Rå? Nå? Jeg sagde, at det skulle lige være... Nej, det er rå. Det smager kage. Det gør det, men... Det smager selv. Jeg kan godt lide det. Det er ikke dårligt. Det smager faktisk meget godt. Det bliver da interesseret. Det er ikke dårligt. Altså, der er uddæk. Det er fandme en god måde at lave kage og bolle på. Første gang på hans kanal, vi ikke kan stoppe. Det er fandme i orden, mand. Fandt det godt. Fandt. Jeg tror, det er glasur, der er noget. Det er det der. Det går op. Hvad er flokker der? Det er det er godkendt. Mm-hmm. Jeg synes, det er vildt. Jeg synes, det er godt. Prik mig ud, ja.
det er min nemse eller sådan noget. Det skal være min gaffel. Det er min bestik. Så skal vi også have gurker med. Fordi så er det sundt. Hvorfor er det blevet dårligt, det der? Ah. Konsistensen er ikke så lækker, men det smager meget godt. Vi ses, Vi ses. Du skal smage på mit brød. Kan du smage, vi har proppet i den? Og lukk bare!